Er der et sted sådan på Vesterbro eller Frederiksberg, du husker særlig godt? Det er mærkeligt, at det er lige præcis der, hvor jeg bor, er som en teaterkulisse, som det er sådan. Træerne skygger, danner sådan et rum i gaden. På en eller anden måde, så husker man sig selv, når man står der. Altså i gaden, du bor i? Ja, det er der. Ja. Der er et par steder. Det, et er haven bag ved det Kongelige Bibliotek. Der er sådan en have, og så står det Kongelige Bibliotek nede på enden, og så er en statue af Kierkegaard, som sidder meget. Altså, det er jo en af de få statuer, som jeg virkelig holder rigtig meget af. Altså, så har fanget noget essentielt. Og så med hele den have er på husene der med et kæmpe tage, der er rundt omkring. Det er jo en af grunden til, at det her det er glemt. Det virker glemt. Det kommer næsten aldrig nogen. Altså, jeg kan også huske, at der er lige trillet en barnevogn igennem. Den er meget stille, på trods af, at det er meget travlt. Ja, jamen det er ikke. Det er et kæmpe gennemgangssted, og der sker alt muligt andet. Og landet bliver styret over på den anden side, og der sker men lige det der fuldstændig et hul i virkeligheden, der er virkelig plads. Og så er der en eller anden gartner, som plejer det og gør det fantastisk godt, og en meget, meget smuk have, og det, der er dyb ro og fred. Men det andet sted, som jeg er rigtig glad for, det er Refshaleøen, tror jeg nok det hedder. Ja. Ikke fordi, at jeg kender det så fantastisk godt, men det er, altså de få gange, jeg har været der, det har sådan en eventyrstemning. Det er alle lederkanter, den er utrolig svær at komme igennem, fordi det er en labyrint af gamle vægge, og så er der fyldt med de mærkeligste objekter og alle mulige ting, som er blevet lagt der. Altså, så sker der underlige ting. Virkelig besøgende, og meget sådan, ja, det er så kedeligt med ting, der er alt for uoverskuelige. Altså, det er uforklarligt, hvorfor det er, det er sjovt, men det er også det, der er det attraktive ved det. Jeg ved ikke, det er næsten umuligt at vide, hvad jeg skulle begynde med, men altså, kan jo vælge et eller to, men det er mærkeligt, at jeg vælger et, som ikke er forsvundet i mellemtiden. Altså, fordi verden bevæger sig jo meget hurtigt, ikke? Så altså nogle af de steder, hvor jeg har været, det findes ikke mere. Men et af de mest overraskende og fantastiske steder, det er ørkenen syd for Lima i Peru. Altså når man kører fra Lima langs med kysten ned til Chile. Et hav, og så ørken. Ja. Der stod lige op til den. Og det er for det første, alle farverne er fuldstændig fantastiske. Så i alle samtlige 3 dage, så er det bare chok på chok på chok, på overraskelse på overraskelse på overraskelse. Og så, altså som dagen gik, at lyset skiftede, og blev det ene mere fantastisk syn end det andet. Jeg har aldrig set noget lignende, hverken før eller siden. Jeg elsker ørkenen i forvejen, altså fordi ørkenen er sådan evig på en eller anden måde. Man ved også, at man er på en planet, når man er i en ørken. Man glemmer ikke, hvor man er henne. Noget af det aller tidligste, som jeg husker, det er derude bag. Vi var en udflytterfamilie. Vi boede, altså var sådan, vi var så ikke rigtig på landet. Vi boede på landet. Der havde min far bygget et hus, og så var der en mark lige ved siden af. Og det, på den her mark, der var der sået raps. Sennepsmark, det hed det dengang. Tror jeg nok, det var. Og min højde, den var jo, det voksede jo og blev, altså, flere hoveder højere, end jeg var. Og der gik vi så ud, når det var modnet, eller stod meget højere grad til at blive høstet, så lavede vi os ned, mig og min søster og nogle andre børn, og lavede vi os ned, så rullede vi rundt i det der sennep, og så det lavede så sådan nogle veje i den der sennepsmark med høje. Vi byggede jo pludselig, altså det var helt fantastisk, hvad vi kunne udrette. Vi var bare rullet rundt derude. Og så, det var simpelthen den totale lykke. Der var ikke nogen, det var ufarligt. Det var utroligt smukt, når man blev aftenstid. Den stærkeste minder jeg sådan fra aftenstid, hvor solen går ned, og vi ruller rundt derude. Vi
Vi har det, for det er vores egen verden. De voksne kommer ikke der. Altså, det er der vi er. Altså, det var en total. Det er nok nogle af de få øjeblikke, jeg husker. Min oplevelse af at være i den her verden, det var totalt lykke. Der er så mange idéer. Ja. Altså, det vil være utroligt svært at gøre rede for. Hvilken en jeg husker bedst, det kan jeg simpelthen ikke sige. Der er rigtig mange ting, der undrer mig. Altså, men hvis jeg skal sige, nogle gange så undrer mig, at man ikke undrer sig mere. Altså, det er nok måske det underligste af alt, altså, fordi i virkeligheden så er jo alting helt ufatteligt underligt, altså, og uforklarligt på alle leder kanter. Alting er ufatteligt underligt. At det, at der overhovedet findes noget, alt hvad der findes, og hvorfor det er, som det er, altså hvorfor står der en rulle tape over på min hylde. Det er simpelthen så underligt. Alting er så ufatteligt underligt, og det mest underlige er, at vi ikke synes, at vi ikke undrer os hele tiden. Har du en drøm? Det er jeg ikke sikker på. Altså, der er sådan noget uvirkeligt over drømme. Altså, der er noget, det er en slags... Det foregår, altså drømme foregår i drømme, og det er jeg ret sikker på, at i det øjeblik, at man ligger for døden, så vågner man op. Altså, og så tror jeg ikke, at så har man det samme forhold til drømmen, som man har, når man vågner om morgenen, til hvad man lige har drømt om natten. Altså, at det kan være noget mærkeligt underligt, og hvorfor var jeg ikke involveret i alt det der. Eller det var nogen forvirrede drømme, og var det nogen mening, eller var det bare løgn? Altså, der er et stort spring mellem drøm og virkelighed. Ja. Og jeg har en helt. Ja. Altså, jeg selvfølgelig har masser af helte, så... Jeg synes for eksempel, at John F. Kennedy han er meget tæt på at være en helt. Og det var meget overraskende, at da han døde, så befandt jeg mig i køen på stående til den amerikanske ambassade til at kontrollere på, så man kunne skrive under på sådan en konference på. Og det betød virkelig noget for mig. Når jeg ser på hans ansigt, så tænker jeg bare, den mand er helt fantastisk. Altså, han gør jo i princippet ikke noget specielt stort, men han... Altså, så ved vi jo, at han måske reddede den her verden fra atomkrig. Det kan man sige. Det er jo... Det synes jeg. Det er alligevel kæmpe stort. Men det var ikke noget, han gjorde med at løfte noget, der vejede mange 100 ton, eller slå nogen, eller tæve nogen. Sådan. Han gjorde det ved, at han kunne tage en dyb indholdning. Altså, men alt hvad man gør, at se hele hans liv, og hvad hans forhold til hans far og hans familie, ja, det bliver ved med at fascinere mig. Det kan ikke, så at han har magt for at præsident, uden at jeg har korrumperet ham. Det er næsten ikke til at fatte. Det var nok også derfor. Måske en af grunden til, at han måtte skydes. Ja, måske. Han var ikke modtagelig over for korruptionen. Simpelthen. Det er jeg ret sikker på. På anbefalingen tager jeg afsted ud til Refshaleøen, sniger mig ud med bussen ud til endestationen, kigger spændt ned for enden af vejen. Rundt i svinget møder det første syn af Refshaleøen, så administrationsbygningen til venstre og de store montagehaller S1 og S2 liggende ude i baggrunden. Jeg lister mig frem. Stille sådan lidt på listefødder. Jeg er ikke rigtig helt klar over, om jeg bare kan gå frem eller tilbage, eller bare kan gå ind.
Står lidt og sonderer på skiltet. Jeg skal i hvert fald ikke hen på højre side her. Til højre for indgangen, der ligger Polak-skolebyen. Fyldt op med bulgarer, polakker og alt muligt ravl og krak, der render rundt og bygger i København. Der skal jeg ikke hen. Jeg tager vejen lidt skråt til højre stedet for, og finder hen til omklædningsbygningerne. Jeg kan bare huske, at dengang jeg gik herude, som jeg var lige nyudlært som 19-årig. Bare huske, hvordan der emmede af mennesker og brunklædte folk smede over det hele. For inden af omklædningsbygningen, der finder jeg indgangen til omklædningen. Og omklædningen og badene, de var oppe af en af den store der, og så til venstre. Og jeg kan bare huske den her fornemmelse af at stå som en lille dreng, som 19-årig. Kom ind i de der bade med kakler og fliser og grøntende smed. Jeg kan huske, at jeg spurgte forsigtigt om, hvor jeg måtte få mit omklædningsrum. Og de her nøgne smed, der gik rundt af forskellige nationaliteter. Og jeg endelig fandt mit skab. Helt forlegen i et hjørne. Det var sgu nok første gang, det er sådan, jeg fornemmede den her følelse eller fornemmelse af andre nationaliteter i Danmark. Jeg kan huske, der var svejser fra Jugoslavien og det her. Jeg kan huske, det var fandme på en eller anden måde mystisk og også rigtig spændende og mærkeligt. Men også en kæmpe øjneåbner, og måske noget, der har sået et frø i mig, og der bare har givet mig lyst til at møde andre mennesker og tage ud og spørge folk, hvem er du, og hvor kommer du fra? Jeg læste videre rundt om den næste bygning, væk fra omklædningsrummet. Og jeg ved sgu ikke, hvad der har været inde i den her gule bygning her, men oppe på Rapodet, der finder jeg et skilt med Uhørt, et spillested i København. Fandme et fedt navn til et spillested, der nok må betegnes som et undergrundsspillested, men liggende på første sal. Uhørt. Uhørt er det sgu nok også, hvad der er på den her Walkman. Jeg husker stadig den legendariske Walkman Sonys med megabass. Hvor meget megabass der er på de her kassettebånd. Det er sgu ikke rigtig til at vide. Men Sonys Walkman er i hvert fald gået ud af produktion. Et leftovers for en svunden tid, ligesom hele Refshaleøen. Forsvundet er også kantinen på den der store græsmarke bag hegnet. Der lå kantinen. Jeg kan huske første gang jeg skulle ind i kantinen. Jeg arbejdede for et firma, hvor vi var på anden skiftet. Mødte klokken 4 om eftermiddagen og arbejdede til klokken 10. Jeg kan huske det her med at komme ind i kantinen. Det var bare stor og tom. Jeg ved ikke, hvor mange tusind mennesker der var plads til. Og der var bare frie borde og pladser over det hele. Og jeg listede mig frem og skulle finde en plads. Så kan jeg huske, at jeg bare tog en eller anden tilfældig plads. Satte mig ned. Og der var sådan nogle kurve nede under, og sådan nogle træstol. Så sad jeg der og spiste. Så kan jeg huske lige pludselig, så var der sådan en stor følelse af sådan en skygge bag mig, så vendte jeg mig om. Og så så jeg bare, der stod sådan en skygge af en smed i arbejdstøj. Så spurgte jeg, om det var hans plads. Og så igen, så grundede han bare, som om det var en selvfølge, det var selvfølgelig hans plads. Og så rejste jeg mig og gik, så jeg sådan skråt bagud, at han åbnede eller trak den der kurv ud, og der lå hans tomme flasker og øl og snaps og sådan noget. Så jeg fortrak mig op til kaffemaskinen og fandt en kakelak, kan jeg huske, op på sådan en chokoladeautomat. Forsvundet er også den der kæmpe arbejdsplads, som BRV var. Jeg kan huske der, hvor det store skilt nu er. Der var porten. En stor gitterport, og jeg kan huske den der frådende masse der, når jeg mødte om eftermiddagen, og hele dagholdet, de skulle ud. Så kørte den der store gitterport for, at folk de masede ud. Og jeg stod forsigtigt og ventede på, at alle var kommet forbi og listede mig ind. Og du kunne kun komme ud igennem vagten, hvis du skulle forlade arbejdspladsen sådan midt i dit eller dit skifte der. Så skulle du gå ind og gøre opmærksom på inde hos vagten, hvorfor du skulle ud. Det er fandme en svunden tid. Vi var lejet ud for at gå og montere de kæmpe skibssider, når de efterhånden blev samlet, så blev de kørt ud i montagehallen og skulle hæftes op og sættes op. Jeg kan huske, det var bidende koldt, men de der store haller, de var simpelthen så kolde, og det blæste, og det var pivkoldt. Jeg tror også, at den her erindring om kulde og hostile og gå væk fornemmelse og stemning, og lister mig indenfor. Det
Det første syn, der møder mig, det er kranerne. Jeg kan fandme huske de der kraner, der jeg kan huske, at vi skulle gå og vente på, at de her kranfører, de havde tid. Og de sad som små konger og dronninger oppe i krantårnet. De gik ned til spisepausen, og så gik de op og sad der. Og jeg kan huske, at vi var meget andægtige og bare ventede. Og hvis de ikke lige havde tid, så måtte vi vente. Jeg husker også, det er den her kulde og mørke og ventetid. Og den her med at passe på. Jeg kan huske, at der var sådan et værkstedsbur, sådan et lager, hvis du skal over have slibeskiver eller elektroder og sådan noget. Jeg kan bare huske, at vi måtte stå i kø hele tiden. Der var hele tiden køer for at vente. Og hvis du ikke lige vidste, hvad elektroderne hed, der var elektroder til at svejse opad og nedad og til side og sidehen og alt muligt. Og hvis du ikke lige kendte det rigtige nummer, så må du bare tilbage og spørge din makker, og så må du bagerst i køen. Jeg husker også toiletterne, de var bare mørke og kolde. Jeg kan huske, hvordan jeg listede mig ind for lige at få et afbræk og for at komme på potten. Jeg kan huske, at nogle af de der værfører, de gik så rundt og bankede på dørene, for at vi skulle sidde der for længe. Men jeg husker også ude i hallerne, ude langs væggene, der var sådan nogle slibebænke værkstedsborde. Og der var sådan nogle forhæng for, at de var ikke særlig høje. De var måske en meter høje, en meter høje eller sådan noget. Så kan jeg huske, at nede under de der borde, så var der sådan nogle forhæng. Og så sad vietnameser og forskellige nationaliteter, sad og kogte te der og gemte sig i de der huler. Pudselig stemning. Jeg lister ud af S1 og S2's mørke. Og kravler over på den anden side igen, op over tage, trapper og skæve tage. Og ned igen, så finder jeg det her finurlige læskur, som skulle ligne lige så meget sådan en installation, eller museums street art af en forsvunden tid. Rundt om på asfalten, der finder jeg forskellige malerier. Graffiti, og tænker, hvad er den store forskel på kunstnere eller legebørn? De er sgu nok i samme boldgade. Min tvivl sættes på plads af den her graffiti. Another overdose. Don't believe the hype. Det er fandme et fedt statement. Jeg tog videre, sådan på må og få. Har sgu ikke rigtig helt store pejlemærker, så når jeg finder den her, så går jeg sgu efter den og finder den retning. Pejlemærket leder mig hen til den finurlige trappe på trappe. Jeg står lidt og overvejer, om jeg skal gå derop, og om det er... hvad skal jeg fortælle, hvis jeg møder folk? Men jeg bestemmer mig for at liste op ad trappen, helt forsigtigt. Og op for trappen indenfor, der møder så en mand, der står og ryger. Han er lige på vej ud. Og jeg skulle lige ved at overveje, om jeg skal fortælle ham om, hvad jeg laver. Men han er fuldstændig upåvirket. Han går ud og ryger, og jeg går ind. Indenfor møder der mig sådan en finurlig syn af underlige lag på lag konstruktioner. Jeg går sådan lidt rundt i gangene, og der er sådan folk indenfor, men der er sådan pudsigt. Der er sgu ikke rigtig nogen, der spørger. De kigger ud igennem det her glasvindue og sidder og fortsætter deres arbejde. Så jeg går sgu bare lidt rundt og kigge. Jeg går sådan rundt og kigger ind ad vinduer og sådan hilser bare med hånden på folk jeg møder, og så går jeg og tager billeder af små finurlige ting. Det her med de her drenge, der bader, det er sgu nok ude på Linetten. Det var nok anderledes dengang. Anderledes var der helt sikkert også dengang, der var smedevirksomheder derude. Nu er der sgu sådan underligt, der er kræfterne flot, artifarti, meget åben. Og både bygninger og kunstværker, så holder et kunstværk i sig selv, og så er der sådan kunst på væggene. Jeg finder en dør, og den banker jeg sgu på og går ind af. Indenfor på den anden side, der er pivvarmt, man. Der står en brændeovn og pulser. Jeg tror nok, der er 25-30 grader eller sådan noget, og lyset er et helt andet. Jeg kigger mig lidt rundt og ser, at der er sgu nok et eller andet lille forlag, der udgav nogle bøger. Og udover det, så møder jeg den her fantastiske kvinde. Hun sidder og arbejder ved et skrivebord. Hun rejser sig op og giver mig hånden. Fortæller om, hvad hun laver, og jeg fortæller hende, hvad jeg laver. Jeg arbejder herude, og jeg driver sådan rundt og kigger ind ad døre og møder folk. Jeg fortæller hende om det her fænomen, som jeg synes, der er fantastisk med gamle industrivirksomheder og bygninger.
der bliver beholdt og indrettet til nye ting, ligesom her på BRV og på Carlsberg og på Musicon og forskellige andre steder i København. Fortæller han også lige kort om, at jeg sammen med en lille familie har tænkt os at tage ned til Ruhrdistriktet. Et sted, der er kommet på UNESCO's liste over bevaringsværdige steder i hele verden, og nu er blevet til sådan et blanding mellem kontorer, artifarti, kunstværksteder, butikker, lejligheder og turistattraktioner med 200 km cykelsti. Der skal vi sgu ned. Hun spørger nærmere til, hvor det er henne, og jeg er sgu ikke rigtig helt klar over det andet. Jeg siger, at det ligger op til grænsen der vestpå op til Holland. Og så fortæller hun glædestrøm, og hendes familie kommer fra Holland. Hun har boet 12 år i Holland. Og hendes bedsteforældre havde en gummistøvlefabrik under 2. verdenskrig, hvor der var ansat jøder, og de var selv jøder, men til forskel for Danmark, så blev mange hollandske jøder udryddet, og hun, hendes bedsteforældre flygtede til Danmark. Og der fik de så børn, og de fik så hende, og sådan kom hun til verden. Hun fortæller også, hvad hun laver. Hun laver sådan et modedesigner-ting, og så laver hun de her fantastiske billeder, som hun står ved siden af. Tøjet har hun selv designet, og så er det kvinden her. Hun er inde i sådan en hologram med 7 forskellige positurer, og så bevæger hun sig, ligesom når du bevæger dig i rummet, så flytter den her kvinde sig. En fantastisk kvinde, som på kort tid får fortalt mig om hendes bedsteforældre og hvad hun laver, og får indvidet mig i lidt af hendes liv. Og lige så hurtigt som vi har mødt hinanden, lige så hurtigt tager vi afsked. Jeg takker af og giver en hånd og siger, at jeg må videre, og hun ønsker mig held og lykke på min vej. Så jeg driver videre. Udenfor, der møder den her campingvogn og tænker på den kommende ferie med den lille familie i Ruhrdistriktet. Hvis jeg møder andre mennesker som hende op på det finurlige lille kontor, eller alle de ting, jeg har fundet rundt omkring, så kan det sgu kun blive finurligt at være på tur i Ruhr. Et sidste punktum på turen, det blev mit møde med Illotron, der husker mig på, at det er både muligt at lave ubåde og kætter og alt muligt i det her liv. Og i øvrigt er livet sgu bare et stort hverdagseventyr. Tak til Kældermennesket, tak til Sporet, tak til Sporene, til den kongelige bibliotekshave, til Refshaleøen, til Bureau, og tak til Sporet, til hverdagens eventyr. Tak til alle, der kiggede med, og tak for dette øjeblik.